Nå Tove, så er vi kommet op i lænestuen, hva'? Ja. Ja. Hvordan gik det at komme ud af sengen? Jamen, det er jo lidt svært for mig. Jeg bliver lidt svimmel en gang imellem. Ja. Ja. Men nu skal jeg gøre, som vi snakkede om, det her med at trække vejret helt ned i maven. Ja, jeg prøver på det. Ja. Ja, det gør jeg. Giv sig selv 2 minutter. Ja. Det er godt. Men så snakker vi også om det her med at elevere benene lidt. Ja. Skal vi til det? Ja. Vi Det må sætter vi jo nok hellere. en dejlig skammel lige her. Ja. Så er der jo lidt langt op, så hvis du Det lige, er der. du kan bruge dine arme til lige, dine stærke arme til under benet, Ja. til lige at løfte op. Ja. Sådan der. Ja, og det andet også. Ja. Ja, Så. hvordan føles det? Jamen, det føles jo godt nok. Skal den lidt tættere på, eller hvordan siger vi? Ja. Nej. Nej. Jeg tror, det er fint. Lad vi det være sådan der. Ja. Det er godt. Så kan du læse din ugeblad lidt. Ja, jeg skal lige læse mit ude hjemme. Ja. Ja. Og ud og lave kaffe senere. Det skal jeg. Det skal jeg også. Godt. Så er dagen jo lagt. Ja. Det er godt. Tak for i dag, så du. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej. Hej hej.